Burger det er bare et stykke brød, boller, salat, kød, tomat, agurk. Det er en klassisk burger, jeg laver. Ikke nu det der fancy burger, som man ser mange steder. Det er det princip, jeg har. Ikke fancy, classic, kvalitet, billig, og hvordan du laver den burger også. Hvordan du steger den burger. Så det vil sige, alt den burger på grill, det smager meget bedre. Men med pen eller med grill, det er det samme. Det er bare smalt. Det der, det gør min burger specielt, det er min sauce. Og folk, de elsker min sauce. Det eneste, der ikke kan lide min sauce, det er min kone. Hun kan ikke fordrage min sauce. Du ved godt, børn lige nu her, de har svært at spise. Hvis en lille barn på 2 år spiser min burger med kun kød og brød og sauce, og han laver sådan her, så er min sauce den er god. Hvorfor? Fordi det er ligesom slægt. Jeg starter i 80'erne med at lave en sauce, en slags sauce. Og så bagefter, det bliver batter og batter og batter. Og lige nu her, der bliver også batter og batter og batter. Altså hver gang man skal lige finde en ting, og så sætte dem i den sauce, så den giver smag. Prøv at komme og smag. Det er dig, du skal. Her, prøv at tage. Tak. Pas på sweet shot. Ja. Den er god. Den fungerer. Burger, det er nemt at lave. Og det er, jeg kunne godt sagt lave andre forskellige mad. Men burger, det er nemt, billigt, og det smager godt. Og de fleste mennesker, de elsker burger. Så er man burger, man er klar.